Internettets mest læste musikblogger. Ved du hvad jeg tror? Jeg tror du har ligget og knaldet med Gitte, du bliver. Du ligger fandme da ikke og stikker den op i en musikblogger dagen før dit bryllup. Hvad sagde den? Det er sgu da Torben Tissemand. Han får sgu også ned og se en alle vejen. Hvor kæft mig. Jeg troede fandme lige Niels, han vidste det er meget Jette. Du. Sig mig lige engang. Har Torben knaldet med Jette? Ja, der var vist et eller andet der. Jeg egentlig burde det være dig, der skulle afsted. Du kender jo Torben Tissemand på en helt anden måde, end jeg gør. Se på det positive. Hvor mange er så heldige, at den ens kone kan alle være død? Ja, den er begravelse. Den er simpelthen for trist. Jeg bliver nødt til at gøre noget for ham. Nej, Andreas. Jeg bliver bange, når du siger sådan noget. Hold nu. Men så lad os nu sige, at jeg vælger at blive sammen med Jette. Så er Jette. Færdig, altså. Hold da kæft, det er ikke sindssygt, mand. Hvor fanden gemmer hun det? Ej, ja. Jeg skyder alt muligt lort i hovedet på mig, mens jeg prøver at snakke med Thomas. Snakke? Selvfølgelig. Det er jo også begrænset, hvor meget der kan gå galt på nu af. Andreas! Det er det, der skyder! Ej, nok! Er jeg ikke pænt på jer, det nok? Er det siger du, at ingen af de her 25 kvinder ønsker at være sammen med mig? 20 piger, ingen af dem vil have mig. Jeg synes, du sagde 25. Ringene ligger nede under kisten. Andreas må have tabt den pandoner ned. Synes jeg, vi skal lade Torben hvile i fred. Shit, der kommer nogen. Hvad fanden gør vi?